Hej folkens, og velkommen til den her vlog. I dag skal jeg i biografen med Hans Peter og hans kæreste, og vi skal se Ghostbusters. Så den her video, den er sponsoreret og betalt af Sony Pictures. Nu skal jeg bare lige hen og hente dem, så det gør jeg sgu lige. Bum, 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 bum. Så, mig, Hans Peter. Hallo, vi skal Ghostbusters kan på. Hvor er det henne? Okay, nu er Hans Peter taget over rettet, fordi han skal lige prøve min bil. Ja, jeg skal bare prøve din bil, eller måske er det bare, fordi du er så lort til at køre bil, ikke bro? Jeg prøver mig ikke om at... Jeg kan ikke lide at køre bil, så det lyder nok lidt mærkeligt, når jeg brugte så meget tid på at få kørekort og køre en bil. Men når jeg kan undgå det, så undgår jeg det. Vi har fået cap på. Hej Lars, du join os. Han skal også med ind og se film. Hej Lars. Tag din Ghostbusters hat på. Vi skal være klar, Maja. Sådan. Og HP er klar. Jeg er klar. No ghost. There's something strange in your neighborhood. Who you gonna call? Nu nærmer vi os biografen. Dun dun dun. Vi håber, at alle folk de glæder sig til Ghostbusters! Er vi klar, Lars? Yes, vi er klar. Er vi klar? Yes. Vi er klar til Ghostbusters. Ghostbusters! Nå, drenge og pige, så vil vi være inde og se filmen. Den var rigtig god. Den var faktisk meget sjovere end forventet. Det synes jeg også. Vi vidste jo godt, det var en komediefilm, men den var faktisk rimelig sjov. Jo, den kan godt anbefales. Yes, ja, den er rigtig god. Jeg synes alt det spillede, handling og humoren, og så var min yndlingsskuespiller med, så woohoo! Jeg er kommet hjem nu, og det var en rigtig fed fornøjelse at se Ghostbusters. Jeg synes faktisk, at det var en rigtig god film. Jeg kan helt klart anbefale jer at se Ghostbusters, hvis I er til humor og action. Jeg fik i hvert fald et godt grin derinde. Så tusind tak, fordi I så med. Vi ses. Hey yo. Boing.